at vi kan gå rundt. Og så er det jo next level på det, er at, at naturen jo er så befordrende for os. Fordi der er jo masser af forskning, der understøtter, at når du har for eksempel været ude i 20 minutter, så stiger dit humør. Altså det vil sige simpelthen, både niveauet af stress og angst og depression falder. Så det vil sige at allerede det er godt. Samtidig så sker der også det, at når vi bevæger os, så bliver det på en helt anden måde noget dynamisk. Vi får også mere øh, kontakt til noget hukommelse og så øh, kan jeg jo bruge naturen på så mange måder både sådan øh, filosofisk, men også sådan rent øh, psykoterapeutisk i forhold til egentlig at relatere det til folks øh, situation. Og det kan for eksempel være at øh, naturen tager sin tid træerne står ikke og stresser over, nu skal jeg skynde mig og springe ud, for eksempel. Så er der jo også hele årshjulet, som vi jo også har psykisk i forhold til, hvordan er det at være menneske, og hvordan vi modnes. Der sker også det med, at vi kommer i kontakt med vores sanser. Man kan lave sanserarbejde i forhold til at lytte til fuglene, mærke solen i ansigtet, underlaget du går på osv. Og så kan jeg også sådan, rent metakognitivt også arbejde i at sige, jamen nu leger vi af denne her skov, det er din hjerne, vi går rundt i, og alle træerne repræsenterer forskellige tanker. Og så kan man på den måde sådan lege lidt, at hver træ repræsenterer forskellige bekymringer eller tanker, og så sige, at de må godt være der, fordi du kan styre, hvad det er, du fokuserer på. Og så kan jeg jo på den måde, du ved, få dem til sådan at sige, at det her store træ, det er bekymringen om, bliver jeg nogensinde rask? Og så, så siger jeg, det, det må godt være der, det her tre, den her bekymring. Nu vender vi det lige i ryggen. Du kan godt stadig mærke, det er der. Men du kan egentlig flytte dit fokus til nogle andre ting. Og så er det jo så sødt, at jeg tit også oplever, at klienten bagefter går samme tur med, med sin familie. Men jeg, jeg går jo også med folk, som jo er i dyb, dyb sorg og har mistet børn og har virkelig været udsat for voldsomme ting. Så der er jo også, Uh, yeah. men, men der kan naturen også nogle ting i, i forhold til også det her med, at mange føler, at de kan få lidt fred eller lidt fri eller et break. Og, og så skal vi heller ikke glemme, at vi er jo natur. Og vi har måske, vi er jo bare en abe, der har fået noget tøj på og rykket os lidt ud af skoven. Altså, så der, det er godt for os at være derude. Nu I kan godt høre, hvad jeg skal om lidt, ikke? Det er, Alle skal ud og gå en tur. <laughs> faktisk, så kan man jo høre det sidste del af podcasten ved at proppe du lutterne i ørerne og så, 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 så ud. mm. ud. Ja. Det I øvrigt sagde Kirkegaard også, der er ikke noget problem, der er så stort, at det ikke hjælper, når man spaserer en tur. Og man kan sige det her med, at øh, alle de store tænkere, nu nævnte du lige kirkegård, men Kant og Nietzsche og alt det der, de har jo tænkt deres store tanker, mens de vandrede ude. Dorte Rømer med snablen nede i, har i dette afsnit Liesel Rand. Vi optager den her podcast i start. Marts 2022. Det gør jo også, at vores tanker hele tiden kredser om den frygtelige situation med krigen i Ukraine. Du har skrevet flere bøger. Den ene kom stærkt ud af din angst. Nu står vi rent faktisk med en meget håndgribelig, vældt mm. og en angst for, er det nu? Mm. Og vi kan ikke gøre, vi kan selvfølgelig gå en tur ud i skoven, det kan vi godt. Mm. Men jeg tænker, at du lige skal have fri galop, så øh, vores lyttere kan få en stor dosis Liesel mm. Ja. Jamen altså i forhold til det med krigen, altså jeg, jeg kan jo sige, at jeg har jo så sent som i går fået to henvendelser alene på folk, som øh, hvis angst er blevet trigget øh, på grund af, af krigen, som jeg nu skal mødes med. Og, øh, og det er jo klart, at øh, at det er en, en voldsom situation, vi er i. Og der vil jeg også sige, og det er endda selv som journalistisk baggrund, at øh, jeg vil sige, at man skal begrænse sit nyhedsindtag. Og det er ikke fordi, man skal være ignorant, men øh, det vi fokuserer på vokser. Så hvis man hele tiden sidder og, og følger med, så er det også det, der kommer til også at fylde meget. Ja, jeg læste et nyt udtryk, der hedder Doom Scrolling. Hvad vil det sige? Doom, er du simpelthen. Nå, dommedags scrolling. Ja, ja, ja. Men det er, det er ja, ja, genialt udtryk, men det er jo det, der sker, at, at, at vi bliver jo fuldstændig fyldt op med det. Så det, det er den første ting, jeg vil sige, at, at begrænse eller sige. Jeg ser nyhederne på et givet tidspunkt og følger med der, men så, så bliver jeg også nødt til at, at, at få en pause, fordi vores liv er også her og nu. Den næste ting, man kan sådan, måske også lidt forholde sig til, det er det her med, hvad er det, der er inden for min kontrol, og hvad er det, der er uden for min kontrol. Og øh, der er desværre meget, øh, som, som er uden for vores kontrol og i særdeleshed i forhold til krigen, men det der er inden for vores kontrol er jo, at vi kan jo gøre det vi så kan gøre, som kan være at støtte økonomisk deltage i demonstrationer samle tøj ind på alle mulige måder, bakke op om sanktioner og være næste kærlige og støtte og gøre, så vi på den måde også kan sige, jamen inden for, for de rammer jeg har, der gør jeg det jeg kan så der må jeg ligesom også finde ro i det, fordi livet vil livet og at vi bliver også nødt til stadig at leve, selvom at det er forfærdeligt i alle mulige dele af verden, som det jo hele tiden har været, også under coronapandemien osv. Så, videre. så det er ikke for ikke at være medfølende, men at man ikke bliver medlidende, ved at, at, så kan jeg ikke være glad i dag, fordi at der er nogle mennesker, som er i nød. Og, og, og sådan kan vi ikke leve, fordi øh, så, så bliver vi til sidst fuldstændig overbelastet. Så det er det her med at have sådan en, en fleksibel distance til de ting, der sker, øh, så du stadig er medmenneskelig og medfølende men ikke bliver medlidende. Altså det her med, at man til sidst fuldstændig falder sammen med tingene, og ikke kan adskille, hvad er mit, og hvad er det, der sker i verden. Og så sagde du så også, at jeg måske skulle komme med nogle af de ting, som også kan være med til sådan lidt at hjælpe i, at man får ro på. Og det kan være, at du sætter dig sådan. Lige ruller sådan skuldrene tilbage. Og så, skuldrene ja, og så ruller tilbage. Ja, ja, og så sætter der sådan måske lidt frem på stolen sådan, mm. så du kan mærke mm. at du har sådan kontakt til til gulvet med, med med dine fødder. Du kan lægge hænderne sådan på lårene. Og, og du kan lukke øjnene. Ja, lukke øjnene. Og så tænk i at du sådan, uh, trækker vejret ind med næsen. Og så når du skal puste ud, så leger at du lidt ligesom da vi var børn, når vi sådan skulle puste sæbebobler så kommer vi med sådan en lang udånding, altså så vi laver sådan en rørmund, sådan en spidsmund, fordi så får, kommer du faktisk af med luften. Fordi tit er det, der er vores udfordring, det er, at vi sådan hyperventilerer, og det, er, det skaber en masse uro øh, i os, men øh, hvis vi kan få ro på åndedrættet, øh, og nervesystemet blandt andet ved at bruge næsen, og så komme af med luften, som vi for eksempel gør, når vi laver denne her øh, rørmund, så, så, vil, så vil du faktisk kunne mærke, at, at luften kommer ud. Så det er en ting, man kan gøre, og der kan man jo sådan altid. Åndedrettet har vi altid med os, og det kan altid bruges også som sådan en, en, en psykisk førstehjælp til også sådan at skabe ro. Så det her med ind gennem næsen, måske holde lige vejret lidt, og så lave den lange udånding, det vil, vil, vil give dig ro. Og hvis øh, du, øh, kære lytter lige nu, har siddet og lavet det her og føler trang til at gabe, så er det et rigtig godt tegn, fordi så er du begyndt at afspænde. Fordi det man også skal huske, det er, at vi kan ikke både være afspændte og anspændte på én gang. Så jo mere man egentlig også lidt træner sig selv op i det her med at og, og slappe af, jo bedre. Og så, kunne, så kan man også lave en, en øvelse, som er rigtig god altid at lave. Og det er sådan et øh, taknemmelighedsvisit, hvor man lidt tænker på en person, en nulevende person, som har gjort en positiv forskel for en. Og egentlig sådan, øh, tænker om hvem har jeg lige gjort? Det kan være alt lige fra nede på kaffebaren, og man fik et smil, eller der var en, der lige hjalp eller gjorde. Men det her med at egentlig tænke på nogle mennesker, der har gjort en positiv ting for en det er, er, er virkelig befordrende for enighed også, at man føler sådan en, en glæde, og så kan man gøre det endnu større ved at sige det til vedkommende, eller skrive det til vedkommende. Det her med, at ah, jeg blev faktisk rigtig glad, da du gjorde det her, eller tak, fordi du sagde det her. Det, gjorde, øh, det fyldte mig op. Og det, der er så, så fantastisk ved at, at være taknemmelig og også vise det over for andre, det er, at vi faktisk selv også bliver fyldt op med glæde. Så det er en total win-win. Du har lyttet til Dorte Rømer med snabel nede i, i, dag af Lisslerand. Tusind tak for dine kærlige ord. Mm. Jeg håber, der er rigtig mange derude, som både har brug dine konkrete ud på, på hjælp og idéer. Mm. Og ellers så kan de læse mere på lisselrand.dk. Og man kan selvfølgelig læse dine bøger. Kom stærk ud af din angst eller tæt på krise og sygdom. Jeg ønsker dig en rigtig dejlig dag. Radio Runkedor. Vi har noget på hjertet. Du lytter til Radio Runkedor. Læs mere på Facebook og Instagram.